Skolefritidsordningen Oasen og DUI Lejr Virke afholdt forrige søndag hver deres årlige juletræsfest. Her er Munkebo Lokal TV på besøg ved Oasens juletræsfest, hvor næsten 125 personer var mødt op. De deltagende var her børn, som har deres gavl i gang i skolefritidsordningen, deres søskende, forældre, bedsteforældre og ledere. Der blev trakteret med både kaffe, sodavand, gløk, æbleskiver, så man var helt hensat til en meget god julestemning. Efter en del søgen, råben og skrigen efter selveste julemanden, dukkede han der også op, og så blev det rigtig hyggeligt, leget og sunget. Yeah.
Samme dag holdt DUI Leje og Virke deres juletræsfest i Troskabsskolens store festsal. Her var alle velkomne, og der var der også kommet tæt på 150 besøgende. Igen var det ligeledes her alle aldersgrupper, der var mødt frem fra de allermindste til de allerældste. Her bestod underholdningen også af musik, dans, lotteri, tegnefilm for børnene og så et meget imponerende Lucia-optog. Ham her havde vist ikke lyst til at blive interviewet. Johnny. Hvor gammel er du? Jeg er 9 år. 9 år? Glæder du til 4 år? Ja. Så skal du have store gaver, eller? Nej, ikke så meget. For jeg skal spørge sammen til en fjernstyret bil. Fjernstyret bil? Mm. Hvor du julemanden kommer med sådan en? Nej. Nej. Spørger du sammen til? Spørger sammen til en fjernstyret bil, der går. Den der, der bliver vist meget fjernsyn med den der godt kan hoppe. Alt i alt kom både voksne og børn i optimalt julehumør denne første søndag i december måned.